Vi så i en tidligere video, hvordan vi snørede op på profilen. Det er de streger, der er tegnet. Nu skal vi til at lave et ligehul og tap, som kunne være et udsnit af et stykke bindingsværk. Det allerførste, man gør, det er at finde sin retside og sin vinkelkant, der går ud fra retsiden. Det gør man på begge tømmerstykker. Det er det, I kan se, der bliver gjort. Retsiden vender opad, og vinkelsiden vender ned mod stregen. Så skal man sørge for, at vinkelkanten ligger fuldstændig lige til stregen. Det gør man ved at bruge sin tømmervinkel. Det kan godt være en lille smule vanskeligt at få til at ligge rigtigt. Når det er gjort, så tager man sin tømmerblyant, og man skal passe på, at man ikke skubber til tingene. Så ridser man først op under tømmerstykket, og på begge sider af tømmerstykket. Så vinkler man alle stregerne ned fra profilet op. Her er det bredden på stolpen, og længden på stolpen, der sættes af, og igen længden på stolpen. Og bredden på stolpen bliver sat af på hulstykket. Så sættes længderne af, den færdige længde, som det skal være. Og den anden side. Det er vigtigt, at vi bruger fine, tynde streger. Og længden på stolpen. Og længden på stolpen på den anden side. Så forbinder vi de to streger, der er på hver side af stolpen. Dem skal vi bruge til at skære efter, og vi forbinder begge streger på længdemålet. Så sætter vi højden af. Det gjorde lidt på frihånd, men